19, det koster kun at lægge sms, tak. Du kan læse mere om vores konkurrencer i kampprogrammet. Tell him that it's not the same when he's in the hospital.
5 Karl Svigler, første bank. Thank you.
for kollega på politisk stemme fra S, dommer Christian Andersen. Johnny.
Thank you.
Thank you.
sin undgang. Der kan også købes franske hotdogs, der kan købes popcorn og andre spændende ting. Der kan købes pandekager uden for hovedgangen. Og der kan købes bare bedst merchandise i tiden i kiosken. Thank you.
score efter første halvleg. Ja, Spencer Butterfield for at se, at han scorer 7 minutter, bare lader sig sjovt, og der scorer 10 point. Thank you.
nummer 12, Kovicic, anden dreng. Thank you.
Thank you.
1 for Utena Dallas, et program deres mellemparti. Det er Søren Blåvand, der får sin anden point.
Kaj. Og det stiller som dommer. Thank you.
Thank you.
Wir brauchen alle Stimmen, die aufhören, wir müssen starten.